Morgen for toilettet. Hvad tisser sgu? Så blev det sgu fredag. Godmorgen venner, og rigtig mange velkommen til endnu en vlog på min channel. I dag skal det en vlog, for det skal jeg. Og i dag er det fredag. Fredag? Fredag, det er vores yndlingsdag herhjemme, fordi at god stemning og weekend om hjørnet, og fredag kan noget. Lækkert! Det er den 9. oktober i dag. Tiden flyver stadig. Og hvis der er nogen helt nye seere på min kanal, så velkommen til mig og mit liv. Jeg laver vlogs derudaf, og det håber jeg, I kan lide at følge med i. Hvis I ikke er nye, så hej til jer også. Men klokken er lige nu snart 10:30. Jeg vågnede klokken 10, fordi der ringede mit vækkeur, og jeg begynder at sætte vækkeur til klokken 10 hver dag, for jeg synes måske, det fungerer lidt bedre for mig end klokken 9. Og så sov jeg nogenlunde tid i går. Jeg tror, jeg sov sådan noget ved 1-tiden eller sådan noget. Det går lige. Det er som sagt fredag i dag, og faktisk så har jeg ikke sådan vildt mange planer. Nu her har jeg, skal hjem til Badine og drikke morgenkaffe, når jeg lige har spist morgenmad og sådan noget. Men her senere i aften og sådan noget, der aner jeg ikke, hvad der skal ske. Så det er lidt spændende, fordi en fredag uden planer, det er ikke min kop te. Vi må se, hvad der skal ske. Hvis der ikke kommer til at ske noget, det er også fint nok. Jeg tror nogle gange, jeg har godt af, at der ikke sker noget. Det første, jeg har tænkt mig at gøre, det er at lave en lille rugbrødsmad, så jeg ikke kan få noget morgenmad. Fordi jeg er ikke særlig god til at spise morgenmad. Jeg er godt nok lilla. Jeg købte den her blandet saft i går i Kvickly, som er så god. Den her er med appelsin, ananas, mandarin og citron. Og den er bare god, synes jeg. Den smager meget af ananas, og det kan jeg godt lide. Så vil jeg have mig en lille rugbrød. Jeg elsker saftevand. Den er god, når god, når god. Så er det her vand kommet færdigt, så nu er der kaffe og sivu. Smukkeste syn på Earth. Og endnu en morgen, hvor jeg er home alone. Maria og Sofie er ikke hjemme, fordi at de begge to er i skole eller på arbejde. Se, det fungerer meget bedre for mig at købe sådan en lille pakke rugbrød, fordi nu har jeg 4 stykker tilbage, og det er perfekt. Fordi hvornår kunne den holde sig til? Den 11. i 10. Og hvad dato er det i dag? Den 9. Jamen, det er jo kan ikke passe bedre, jo. Den her mad, den er så god. Hej, vil du have en rugbrødsmad med mig? Det er sgu da et smukt syn, det her, hva'? Så skal der bare lige en lille klap mayo på, og så er den good to eat. Skål i skuret. Lad os hygge hele dagen i dag, faktisk. Nej, en god mad. Det var lækkert. Jeg keder mig. Nej, men jeg har i hvert fald spist nu. Nu skal jeg til at gøre mig lidt klar, så skal jeg hjem til Badine og drikke en kop kaffe. Fordi dem kan man nemlig ikke få for mange af. Jo, noget andet jeg også skal i dag, som jeg faktisk siger i hvert fald, at jeg skal redigere noget video. Min voldvideo, som I forhåbentlig har set, hvis I ser den her. Nu skal jeg høre musik, og så skal jeg rydde op. Fun fact af mig, det er, at jeg hader skorper på rugbrødder. Og nogle gange, hvis jeg lige overgår, så skærer jeg dem af. Og det har jeg gjort i dag, for jeg synes, de smager af tør ost. Nu vil jeg gøre mig lidt klar, og så vil jeg tage ned til Badext. Jeg gider ikke engang gøre særlig meget. Jeg vil bare lige pudre min næse, eller hvad man siger. Den er god, og den er god. Nu skal jeg til at bruge bronze, og det er mit yndlings, fordi at det bliver bare pænt, og man får en form i hovedet. Musik, sgu da. Jo, gider jeg ikke høre. Jeg er sgu faktisk træt af musik. Der kommer ikke noget nyt, som jeg kan lide. Klokken er blevet 11:30. Jeg er færdig med mit ansigt. Mit ansigt er sgu done, John, og bakke færdig i ovnen næsten. Mine øjenbryn er lidt mærkelige for tiden. Men nu skal jeg tage noget tøj på. Jeg gad godt have lidt sejt tøj på i dag. Kender I det? Lyset herinde, det er til at lukke op og skide snot i. Hvad skal jeg på dog? Jeg sov med min G-streng på i nat, og normalt så havde jeg sov med G-streng. Det der så sker, er, at jeg vågner, og den sidder helt op i gadaveren. Det gjorde så ondt. Jeg tror, jeg vågnede af det, fordi det gjorde ondt. Så må jeg jo faktisk tage den information til jer, eller lad være. Jeg gider ikke have noget på. Jeg roder frøv meget op i min skab. Kunne man tage den her på, og så med min vest ud over, den der stofvest. Jeg prøver lige, og hvis det er grimt, så må jeg lige sige til. Jeg vil ønske nogle gange, at I bare kunne svare mig sådan. Jeg skal have deo på, det er vigtigt. Ellers så lugter man af gedebuk. Okay. Jeg ved ikke, om det fungerer. Jeg prøver lige at vise det ud i lys. Skjorte, og så vest, og så grey jeans. Hver gang I står på den her reol, så skal jeg kommentere på lyset, og det er fordi, det er bræk. Og fortæl dig, at det her bliver det sidste kys. Jeg kommer hjem i nat.
Og selvom jeg ikke er der, når du vågner. Nu går vi sgu. Så. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg ligner en tumpe med hue. Hej, Jule. Du er sød. Jeg står lige og venter på grøn. Nu er jeg kommet op til Badine, og hun har faktisk fået nyt værelse i den her lejlighed. Meget større end før. Jeg ved ikke, om jeg kan huske hendes værelse før, men det var ret småt. Nu er hendes roomies, der er flyttet ud, så nu har hun fået et værelse, der er større. Det er sådan en perfekt størrelse, lidt ligesom mit. Hvor man bare kan være og have ting, og der er godt lys herinde. Og udsigt ud over hele Aarhus, og det vil man. Så nu er der lavet en kop kaffe. Og den er lige her. Nej, den er god. Kingsway 4,95. Det har aldrig været billigere. Jeg tager ham her i kaffe. Synes du, det her outfit er grim? Vær lige helt ærlig. Nej, jeg elsker den her vest. Genbrug til 30 kroner. Men det var mere, om den passer med den her skjort. Ja, alt under en vest. Ja, er det rigtigt? Selv en vinterjakke. Ja, under en vest. Ej, lækker mad, du får der. Glod på din mad. Ej, hva? Ja. Jeg har fået is til og kaffe. Jeg har lyst til at spille 500. Det kan vi godt. Mit hår er kort spil. Det er pænt. Skål! Så er vi i gang med et game herover, og klokken er 12.15. Jo. Det er mus. Kvart over 12, lige her ved mit nye bambusbo. Det er fandme flot bo. Crazy. Det har været godt nok heller ikke. Vi skal til at have noget frokost. Vi skal have, hvad hedder det? En wrap skal vi have. Med fisk i. Nakkeostens rige. Det skal du så ikke. Det er Badines nationalret. Ej, lækkert. Æg og fisk i en wrap. Det skal man jo smage. Mus. Ja. Så ruller vi. Mm. Jeg skal have taste test. Er du klar? Nej, den er god. Ej, lav den dog derhjemme. Jeg har klaret meget til dem. Hun er også to. Nej! Ja, det kan noget. Ah, wow. Completely with you. Nå, vi er klar til at spille igen, og det er rigtig hyggeligt, og vi sidder bare, og klokken er to. Vi skal have en lille kop kaffe latte nu. Nu får du så lov at få verdens bedste kaffe. Det er den fra Vietnam, jeg havde med. Ej, den bedste kaffe i hele verden. Den dufter godt nok af choco. Jeg kunne godt drikke øl i dag. Ej, det ligner, at jeg står oven i det næsten. Troede jeg. Føler du ikke efter? Ej, jeg lige det, der er skaldet i nakken. Hvor er den henne? Så er der kaffe. Jeg elsker sådan noget. Ja, det er hyggeligt. Ej, hvor er det lækkert. Ej, kig. Fuck, hvor frode fredag. Friday coffee. Mmm. Ej, den smager godt. Kvalig kaffe får jeg i dagens anledning. Ja. Nu skal vi til at gå, fordi Badine skal på posthuset, og jeg skal ned til min Sissy McBurk, aka Sabine Vind. Så det bliver bare hygge, og der er vildt godt lys her. Skal vi bytte værelse, for jeg vil have dit lys. Ej, goals. Det er mit nye værelse. Jeg har lige pillet i den her. Det kan jeg ikke anbefale at gøre. Så kører du. Nå, det er sådan en elevator, hvor man ikke kan mærke, at den kører. Her er en trot. Hold da op. Hej med dig. Ej, hvor er du så sød. Nu er jeg kommet hjem til min søs. Der er pt. En kat, de passer. Og det vidste jeg godt, men jeg vidste godt nok ikke, at den var så sød. Ej, en mus. Ja, du er så sød. Hej. Hallo. Jeg har lige ligget i Benners sofa i måske et kvarter, og jeg er i gang med at se den her video. Katrine Fiskert fra hendes kreatorferie, og jeg vil være der. Kan I forstå det? Benner har lige været i bad. Nu skal jeg se videre på den her video games. Benner er også blevet klippet siden sidst. Altså, snakker du med katten eller mig? Du taler. So try me in the morning. Du vil gerne ligge oven på mig, åbenbart. Nå, du vil have mig. Du vil have mig med hjem. Skal jeg tage dig med hjem? Vi er venner. Nu skal vi have en rugbrødsmad. Har du makrel? Har du smagt den her rugbrød? Den smager sult. Godt. Venner, hun kan godt lide den her rugbrød. Jeg har ikke smagt den, men nu skal vi smage den. Fransk på steg. Der er faktisk ikke noget som en god rugbrødsmad med lever, dreng. Skal du egentlig have mere rugbrød end en? Nej. Jeg har næsten lige fået en wrap hjemme ved Badext. Lækkert. Ej, hvor rart. De kan seriøst noget, sådan nogle her. Jeg får en kulde, Grete. Ja, også mig. Ej, det skal du altså ikke. Jeg er lige ved at få den i øjet, venner. Nu skal jeg hjem. I love you, baby. Let's go to the beach, eat, let's go get away. Nu går jeg. Jeg skal lige i Føtex på vej hjem og købe noget. Hej, hej. Hej. Hej, Grete. Hej, nu er jeg kommet hjem igen. Ej, er der lommer herovre? Ja.
Det havde jeg aldrig sikkert tænkt, at det ikke var lomme selv. Hej. Marie har venindebesøg. Det er Liv. Hej Liv. Hej. Og her er Marekst. Hej, jeg rører. Jeg har kanelsnegle med. Lækkert. Nu skal I lige til ladning. Der har aldrig været mere lorte vejr udenfor. Det er hest. Kig på det. Kan man se det overhovedet? Føj, det regner. Marie vil gerne lege model. Så blev det fredag herhjemme. Vi skal have fries. Before guys. Before guys. Jeg skal lige fortælle Marie noget. Yeah. Wow, det ser lidt ud. Sofie skal være med i Vild Med Dans sammen med mig. Vi er det nye par. Fordi man vidste ikke, jeg er professionel danser til daglig. Vi har spist aftensmad herhjemme, og jeg glemte helt at filme det. Men vi har fået bøffer og søde kartoffelfritter, og de var så gode. Det var så lækkert. Og så får vi et lille glas rosé. Den smager af Asti. Den smager ikke af alkohol. Nej, den smager værdig. Mig og Sofie skal så vild med dans i dag. Vi holder med Albert Harsson og Jenna Bakke. Fordi han er pæn, selvom han er 0 år. Ja, vi synes, han er røvcute, selvom han er født i fredags. Det var en joke. Han er ikke født i fredags. Hallo, det er så 2 dage senere nu, og jeg glemte at afslutte vloggen i forvores. Vi er en spade. Det var fredag, og der skete ikke så meget andet i livet den dag, andet vi bare hyggede herhjemme til Vild Med Dans og havde liv. Så jeg vil bare sige tak, fordi at I har set med. Husk at like videoen, husk at abonnere, husk at trykke på klokken. Hvis I er nået hertil, så gå ned og skriv sut fede. Og ellers så ses vi bare igen i min next video games. Bye! Yalla, bye!